Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. Jeg synes, at vi havde rimelig god kontrol på spillet, og jeg hørte måske lige, at Stordal sagde, at vi havde 12 afslutninger i anden halvleg, de havde kun 3, så man kan godt få den fornemmelse også, når man løber ind på banen, at vi måske godt kunne have fået 3 point herfra. Men hvad var det, der så ligesom ikke rigtig helt for det til at give 3 point? Man kan sige, at vi i anden halvleg bliver vi ramt lidt af nogle skader, og vi bliver nødt til at bytte rundt på positionerne, og nogen, der kommer til at spille nogle positioner, som vi måske ikke er helt vant til. Det kunne man måske godt se i de sidste 10 minutter, hvor vi føler, at vi blev presset lidt i bunden, men vi får stadig chancerne, og der skulle vi have været skarpe og udnytte dem. Da vi får en skade, Mario må gå ud i anden halvleg, så bliver der også rykket lidt rundt på systemet, og du ender til at udspille vinkbak. Det er det første gang i karrieren, du ender derude? Nej, det vil sige, at det er ikke første gang i karrieren. Jeg har prøvet det før, blandt andet i nogle reservekampe, da man stadig var ungdomsspiller her i klubben. Og jeg tror faktisk også, at sidste gang, vi var heroppe i Aalborg, der røg også ind på en wingback de sidste 5-10 minutter, da mig også blev skadet. Så det er noget, jeg har prøvet før, og kender godt sådan lidt til det. Selvfølgelig er det ikke helt det samme som at spille en central, men det er noget, som jeg har prøvet før. Jamen, prøv lige at fortælle lidt sådan en situation. Hvordan var det forløb? Altså, det liv skulle gå hurtigt? Ja, men sådan er det nogle gange, så må man skulle omstille sig rimelig hurtigt. Der kommer nogle lidt andre løb ud for fløjene, og der er lidt andre muligheder, man kan se derudfra. Man kan nogle gange, når man er central midtbanespiller, så kan man måske finde dem bedre ind central, fordi man selv er vant til at lægge derinde, når man kan se. Man ved, hvad for nogle løb, der bliver taget ind central, så det kan måske også være en lille fordel nogle gange.